God aften og velkommen til endnu en aften her på Cure. Dejligt at vi kan mødes sammen her igen og i er mødt op efter en lidt pause vi har haft lige en en måneds tid siden sidst vi mødtes. Jeg har været udrejst sådan lidt og undervist nogle andre steder i mellemtiden, så derfor så øh, har jeg ikke været tilgængelig, men øh, nu er vi her igen og det er dejligt at være sammen med jer. Og øh, også velkommen til alle jer der følger med på internettet øh, på YouTube. Det er fedt at vi kan studere biblen sammen. Og i aften der skal vi kaste os ud i et møde med titlen Frygt ikke, din fjende er besejret. Og vi skal sådan set tage udgangspunkt i det møde, som vi havde sidste gang. Og jeg ved godt, det er nok lidt for meget at forlange og skal have et resume fra jer af, hvad vi talte om for en måned siden. Så jeg har tænkt mig, at vi skulle starte med at tage et kort resume på, hvad vi kiggede på sidste gang. For mødet og emnet i dag er ligesom en forlængelse af det. Og forhåbentlig så er vi blevet meget klogere på det her tema, når det er at vi i en en gang er slut her i aften. Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan få sluttet i tide. Lige præcis det her emne er noget, som jeg er utrolig entusiastisk omkring. Så jeg har virkelig døjet med, hvad jeg skulle tage med, og hvad jeg ikke skulle tage med, fordi det er virkelig bare et emne, du kan blive ved at fylde, fylde ting på og, og se klarere og klarere, hvad det er, det her det handler om. Men jeg har prøvet at skære det ned, så det forhåbentlig er forståeligt for os alle sammen her. Sidste gang, der så vi på dybest set det her emne med Hvordan kan det være, at der er ondskab i verden, når der er en kærlig og almægtig Gud? Og vi fik nogle gode svar fra Bibelen på det her, og vi så netop, at Bibelen fortæller, at Gud skabte alt godt til at starte med. Da Gud var færdig med skabelsen, så kiggede han tilbage og så, at alt, hvad han havde skabt, det var bare godt. Men vi så også på den her lignelse fra Matthæus 13, kan I huske den, med manden, der såede sæd i sin mark. Han såede kun god sæd i sin mark. Så vi så på, at den stemmer overens med, når Jesus fortæller om, hvordan det hele var tilrettelagt til at starte med, så var det gode sæde, der var sået. Men pludselig så er der nogle af de her engle, som var høstfolkene, de så, at der kom noget ukrudt op sammen med det gode. Og de spørger, hvor kommer ukrudtet derfra, hvis du så i gode i din mark? Og kan I huske svaret? Ja, der er der et ledende svar her på skærmen? Svaret fra Jesus var, det har en fjende gjort. Det var en fjende, der var ansvarlig ondskaben i verden. Hej og velkommen til. Tak. Så vi så på sidst, at Jesus præsenterer os altså for, at der er en fjende i billedet, som er årsagen til, at vi har ondskaben i verden i dag. Og vi stillede så det her spørgsmål, jamen okay, hvis det er, at, at Gud står for det gode, og der er en fjende i billedet, og Jesus identificerer den her fjende som satan, jamen hvordan hænger det sammen med, at alt var godt til at starte med, hvis Gud havde skabt satan? Og vi så på, at Gud havde ikke skabt satan, men Gud skabte et perfekt væsen, der hed Lucifer. Kan I huske det? Vi så på, hvordan at han var beskrevet som, at han var skabt med fuldendt skønhed, og at han var udadelig. Det her gode gammeldags ord, som egentlig i dag betyder fejlfri. Han var uden fejl. Der var ikke noget at sætte på ham. Men en del af det at være skabt perfekt, inkluderer, at når Gud har skabt til at give Lucifer en fri vilje. Kan I huske, at vi så på nogle eksempler omkring Sandy som mit bryllup, hvordan vi ser, at kærlighed forudsætter, at vi har et frit valg. Muligheden for at sige nej tak. Tvungen kærlighed kan ikke eksistere. Det var det, vi så på sidste gang. Og det var det, som Lucifer brugte. Han var skabt perfekt i Guds nærhed, men valgte altså at sige nej tak til at være sammen med Gud. Valgte at blive satan-modstanderen. Så Gud skabte Lucifer et perfekt væsen, som valgte at blive Satan modstanderen. Og vi så så i Esajas kapitel 14, måske I husker den tekst, hvor det var, vi læste om, at det, som Satan gerne ville, han ville have en højere position. Han ville have tilbedelse fra englene. Han ville sætte sin egen regeringsform op, og han ville gøre sig lige med Gud. Så vi så, at den her kamp mellem godt og ondt var, at Satan ønskede selvophøjelse til at have tilbedelse og ære fra englene og de skabte væsener. I modsætning og i opposition til Guds regeringsform. Men vi så på lige slutningen sidste gang, at Satan ender med at blive styrtet. Og det var der, jeg slapte jer sidste gang. Og nu skal vi prøve at tage over på emnet for i dag. Så nu øh, har vi trykket på den store startknap og fortsætter temaet for i dag. Men inden vi dykker ned i emnet, så lad os bede sammen. Kære far i himlen, jeg takker dig for, at vi kan mødes her og studere Bibelen sammen. Jeg beder om, at... Du må sende din heligånd til at hjælpe os at forstå det her vigtige emne. Hjælp os at se klart, hvem du er og hvad du står for. Vi beder i Jesu navn. Amen. Jeg efterlod jer med nogle gode spørgsmål sidst, synes jeg selv, som vi skal prøve at besvare i dag. Fordi nogle af de spørgsmål, der står tilbage efter det, vi så på sidste gang, var, jamen, hvis Gud står for det gode, og Satan står for det onde, okay, det kan jeg forstå, men hvorfor er jeg inkluderet i den her kamp? Hvorfor er jeg involveret i en kamp mellem godt og ondt her på jorden? Hvorfor, hvorfor ser det ud som om, at den her jord er en kampplads? Eller vi kunne stille spørgsmål som, hvis Gud så, at Satan var ond, hvorfor udslettede han ham så ikke bare til at starte med? Eller som kristne siger, jamen Jesus vandt jo sejren over Satan på korset. Hvorfor er kampen så stadigvæk i gang? Hvorfor er den ikke afsluttet? Nogle af de spørgsmål skal vi søge at finde svar på i dag. Så det er vores mål for i dag. Blot ligesom fundament. Vi så på sidste gang, at Satans hovedanklager var, at Gud er ikke nådig og kærlig, og at Gud ikke er retfærdig. Og vi skal se på, hvordan at det her har været kerneargumentationen og anklagen fra Satan mod Gud hele vejen igennem. Og sidste gang, der så vi også lidt på det her med, at, at hvis det var, at der er en politiker, der bliver beskyldt for at have gjort noget grimt så kan politikeren ikke bare sige, nej, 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 det har jeg ikke gjort. Han bliver nødt til at komme med beviser. Han bliver nødt til at bevise sin egen sag. Og det konkluderede vi også sidste gang, at det gør Gud også. Han bliver nødt til at bevise, hvad han står for. Så med det i baghovedet, i frisk erindring, lad os så gå løs på det. Hvordan er vi indblandet i det hele? Til det, der skal vi helt tilbage til starten af vores bibel igen. Lige efter skabelsen, der har vi 1. Mosebog kapitel 2. I kan slå op i jeres bibler her, eller I kan følge teksterne på skærmen. Jeg har taget dem alle sammen på skærmen, også netop for at folk på streaming kan følge med. 1. Mosebog kapitel 2 og fra vers 16 og 17, der siger Gud noget meget interessant i kontekst af skabelsen. Men Gud, Herren, gav mennesket den befaling: Du må spise af alle træerne i haven, men træet til kunskab om godt og ondt må du ikke spise af, for den dag du spiser af det, skal du dø. Så hvor mange træer måtte de spise af, Adam og Eva? Alle undtagen et. Det var lidt et ondt spørgsmål jo, fordi at vi ved jo ikke, hvor mange træer der var. Men det rigtige svar er jo, at alle på nær en. Okay? Så synes I, at baseret på det her, at Gud han er sådan vældig restriktiv og streng egentlig her? Nej, vel, han giver dem frihed til alt på nær en enkel her. Men hvorfor i alverden er der mange, der stiller sig spørgsmålet. I en perfekt verden, hvor alt er godt, hvorfor i alverden sætter Gud så et træ, hvor det er, hvis de spiser af frugten, så dør de? Hvad i alverden handler det om? Hvad er årsagen til det her? Og for at prøve at forstå det her, så må vi prøve at tænke lidt sammen. Vi så sidste gang på, hvordan at kærlighed forudsætter, at vi har et frit valg til at takke nej. Ikke sandt? Forestil jer, at Gud og i den her perfekte verden har han skabt Adam og Eva som perfekte væsener. Og han har placeret dem i den verden. Det er dybest set nærmest et, et lukket system, kan I følge mig? Det er en perfekt verden, hvor han har placeret de her to mennesker i. Og Gud han sagde, alt er skabt perfekt. Lev i evig lykke, fred og glæde. Og det ønsker jeg bare, at I skal gøre for altid fremover. Kan I forestille jer et liv, som aldrig ender? Og som et liv, som kun indeholder fred, glæde og lykke. Er det ikke dejligt? Det kunne være dejligt, tænker jeg. Og det var det, som Gud han gjorde for Adam og Eva. Han placerede dem i den verden. Men Gud han blev nødt til at give dem muligheden for at sige nej tak. Han blev nødt til at gøre et eller andet, så at de kunne vælge at sige, Gud, vi vælger at tage afstand fra den verden, du har skabt, men vi vælger noget andet i stedet for. Og det er grunden til, at vi har det træ i haven. Gud han tog den mest simple, symboliske handling og gjorde det til deres frie valg om at kunne vælge ham fra. Kan I følge det? Det, er ikke noget, der kræver en, vis, en særlig intelligens for at regne ud. Det var ikke en svær prøve for dem. Det var, at Gud han sagde til dem, hvis der I ønsker en anden vej, jeres egen vej, så er det det her, der er jeres billet ud af det her perfekte system. Gud han sagde, jeg håber ikke, at I vælger den. Jeg ønsker, at I skal have fred og glæde og lykke for al fremtid. Det er derfor, jeg har skabt det her fantastiske til jer. Men hvis I vælger at tage afstand fra mig, så skal I vide, at konsekvensen er død. Giver det mening? Så træet bliver ligesom den her billet ud af det her lukkede system, som Gud har skabt, egentlig perfekt til dem. Er det ikke kærligt af Gud? Gud han skaber den her perfekte verden til dem, og oven i det, så siger han, jeg er villig til at respektere jeres frivad, at I endda kan vælge mig fra. Det er sand kærlighed. Men der er så nogen, der stiller spørgsmål, hvorfor død? Er det ikke lige lovlig voldsom straf? Hvorfor skulle de dø? Er det fordi, at Gud han sådan ligesom siger, jamen, hvis det er, at de spiser den der frugt og, og synder imod mig, så slår jeg jer bare ihjel? Er det, det som, er, er, det den kærlige Gud, vi kender? Se, Bibelen fortæller os, at Gud er den eneste livgiver i hele universet. Alt, der lever omkring os, lever kun på grund af ham. Selv træerne, blomsterne, fuglene, dyrene, vi, alle de celler i vores krop, eksisterer og lever kun på grund af Gud. Hvad sker der så, hvis der er vi som mennesker siger, Gud, jeg vælger at sige nej tak. Jeg vil leve på egen hånd. Jeg siger nej tak til at være sammen med dig, og du skal have indflydelse i mit liv. Jeg vil selv. Hvad er konsekvensen ved at separere sig eller adskille sig fra den eneste livgiver i universet? Jo, det er død, der er konsekvensen. Så det er ikke fordi Gud han siger, nu vil jeg straffe jer for det. Men Gud han siger, I skal vide, at konsekvensen for at adskille jer fra mig er død, for I adskiller jer fra den eneste, som kan give jer liv, hvis I vil selv. Så Gud han advarer dem her. Det er en kærlig Gud, der siger, I skal vide, hvad konsekvensen er, men I har et frit valg. Please, bliv i den perfekte verden, som jeg har givet jer. Se med det i baghovedet, hvad Gud havde sagt. Lad os så prøve at se, hvordan er det, at at den her krigszone kommer til at involvere mennesket. Vi skal til kapitel 3. De første to kapitler i Bibelen handler om den perfekte verden, men i kapitel 3, der sker et skift. Vi læser her i 1. Mosebog kapitel 3, og fra vers 1 af, der står her. Jeg har kottet lige de første del af teksten væk. Slangen spurgte kvinden. Hvem var slangen i den her historie? Det er satan, ikke sandt? Så satan spurgte kvinden, har Gud virkelig sagt, at I ikke må spise af træerne i haven? Kvinden svarede slangen, vi må gerne spise af frugten på træerne i haven, men frugten på det træ, der står midt i haven, har Gud sagt, at vi ikke må spise af og ikke røre ved, for ellers skal vi dø. Men slangen svarede kvinden, vist skal I ikke dø, men Gud ved, at den dag I spiser af den, bliver jeres øjne åbnet, så I bliver som Gud og kan kende godt og ondt. Lad os lige tænke over, hvad det er, at Satan han egentlig siger til Eva her. Han siger først, har Gud virkelig sagt, at I ikke må spise af træerne i haven? Hvad tænker I om, om den udtalelse her? Satan han, han fremlægger det som om, at Gud sådan set nærmest havde forbudt dem at få noget som helst at spise. Er det ikke rigtigt? Som den her, Satan prøver at portrættere Gud som den her restriktive Gud, der siger, er det virkelig rigtigt? Jeg kan, jeg, jeg kan huske dengang, at jeg var noget øh, yngre, og mine forældre havde sagt noget, som jeg ikke måtte, men der var noget nogle af mine venner, som gerne måtte det. Og de kommer hen til mig og siger, har dine forældre virkelig sagt, at du ikke måtte det her? Må du virkelig ikke det for din mor og far? Og hvad, hvad gør man som barn, da man føler sig jo sådan fuldstændig ved siden af og ens forældre? De er godt nok strenge, og jeg må jo ikke det her, fordi det her, de, de andre må gerne. Og sådan. Har I ikke, kan I ikke genkende til det? Ja? Det, det er sådan lidt det, det udtryk, der kommer her, at Satan vil, vil få dem til at se, hold da op, hvor er vi bare bundet af nogle kraftige, strenge restriktioner. Vi må da heller ingenting. Kan I se det? Det er det, det billede, han prøver at portrættere Gud. At Gud han er en streng Gud, som bare ikke giver dem lov til noget som helst. Nærmest så, så giver han udtryk for, at jamen, vil han lade jer sulte her? I må ikke spise nogen af træerne. I, I kommer jo til at dø af sult af det her næsten, ikke? Satan han portrætterer altså Gud her som en Gud, som bestemt ikke er kærlig. Er det ikke rigtigt? Han portrætterer Gud på en måde, som, hvor han ikke er retfærdig heller. Har Gud virkelig sagt, at de ikke må spise af træerne? Han tegner et billede af Gud som meget restriktiv, streng og bestemt ikke retfærdig. Længere ned, kan I huske, hvad var det, Gud havde sagt til Eva? Han har sagt, den dag I spiser af frugten, skal I dø. Men hvad gør slangen i vers 4? Men slangen svarede kvinden, vist, skal I ikke dø. I se her, der modsiger Satan fuldstændig, hvad Gud havde sagt. Med andre ord, så siger Satan, I kan ikke regne med Gud. Han er ikke retfærdig. Han er en løgner. I kan ikke stole på ham. I se det? Han går fuldstændig imod og siger, Gud er en løgner. Kan I se, hvad er det, Satan er i gang med her? Han er i gang med at tegne et forkert billede af, hvem Gud er for Adam og Eva. Han er i gang med at prøve at overbevise Adam og Eva om, at Gud han er ikke retfærdig og Gud han er ikke kærlig. De to argumenter, som han havde mod Gud helt fra starten af, dem prøver han nu at overbevise mennesket om. Og i vers 5, der siger han, men Gud ved, at den dag I spiser af det, bliver jeres øjne åbnet, så I bliver som Gud. Med andre ord, der siger Satan, Gud holder noget godt tilbage for jer. Der er noget godt her, som I egentlig skulle have, men Gud holder det tilbage, så I ikke får det. Hvis det var, at I bare tog af den her frugt, så skulle I se, så bliver jeres øjne åbnet. I bliver som Gud. Der er noget, som Gud holder tilbage for jer. Han er i bund og grund ikke den kærlige Gud, som han giver sig ud for at være. Kan I se, Satan han piller ved lige præcis de her to ting. Guds kærlighed og Guds retfærdighed. Hvem Gud i virkeligheden er. Og hele kampen, den store kamp mellem godt og ondt i universet, og den kamp, vi er en del af, må vi forstå, handler dybest set om, Tror vi på satans løgne om, hvem Gud er? Eller hvilket billede har vi af Gud? Hvem er Gud egentlig? Det er det, som hele kampen handler om. Så det er skældsætten, at vi får det her på plads. Giver det mening så langt? Okay. Så vi kan se her, at Adam og Eva, de bliver altså præsenteret for et valg her. De kunne følge Guds ord eller satans ord. Det er dybest set de to valg, de har. Gud han siger, jeg er kærlig og retfærdig. Jeg har skabt den her perfekte verden til jer. Nyd den i al evighed. Og Satan siger, nej, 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 Gud er faktisk ikke den, han giver sig ud for at være. Han er ikke retfærdig. Han er ikke kærlig. Jeg har en bedre vej for jer. Det er to forskellige styreformer. Det var det, vi så på sidste gang. Og Adam og Eva bliver præsenteret over for et valg. Hvad skal de vælge her? Og jeg tror, det er derfor, at Romerbrevet kapitel 6 og vers 16 taler ind i lige præcis den her problematik. Præcis hvad Paulus skriver omkring den her problematik. Han siger, ved I ikke, at den I stiller jer til rådighed for, som tralle og viser lydighed. Må I også være tralle for at vise lydighed, hvad enten det er synd, og det fører til død, eller det er lydigheden, og det fører til retfærdighed. Kan I se, han deler det op her, sådan ligesom, at, at den vi viser lydighed og stiller os til rådighed for at vise lojalitet, det er den, vi vælger at tilhøre. Så vi kunne stille os et ganske simpelt spørgsmål. Hvem viste Adam og Eva lydighed? Hvem, vist, hvem stillede Adam og Eva sig til rådighed for? For satan. De valgte at sige, at vi tror faktisk mere på, hvad satan har sagt om Gud, end hvad Gud selv har sagt om sig. De troede mere på satans løgn om, at Gud holdt noget tilbage for dem, end hvad Gud havde fortalt dem. Det må vi aldrig glemme, fordi det er hele kampen i dag. Hele kampen i dag handler om, hvilket billede vi har af Gud. Jeg kan huske i mit i mit liv, inden jeg blev en kristen, der havde jeg også et forkert billede af Gud. Jeg havde også et billede af en Gud, som var streng. Et billede af en Gud, som, som bare var klar på, at, at hvis det var, at han overhovedet eksisterede, så var han en Gud, som var klar på, at lige så snart jeg gjorde noget forkert, så skulle, jeg, så skulle han i hvert fald nok sørge for at straffe mig, og jeg endte i hvert fald ikke det rigtige sted i himlen, hvis det var, at jeg gjorde forkert. Jeg havde et billede af den der streng Gud. En streng Gud, hvor det var, at, at jeg synes, at kristendommen satte alle de her restriktioner ned over mit liv, så jeg kunne, da ikke være, jeg kunne ikke både være kristen og leve et godt og frit liv, hvor jeg kunne skabe glæde for mig selv. Jeg ved, der er mange mennesker, der tænker sådan om Gud. Hvis det er, at jeg skal følge Gud, nej, men det er en hindring for, at jeg kan få et godt og glad liv, fordi jeg føler mig restrikteret. Men kan I se, det er lige præcis det, som Satan han ønsker. Det er lige præcis det, satans løgn går ud på, og prøver at portrættere Gud på en måde, som er restriktiv. Men Gud han siger, nej, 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 det er helt galt. Fordi det, som jeg har gjort, det er netop at skabe en verden, hvor I kan have lykke og fred og glæde i al evighed. Og det må jeg bare sige, venner, det er, hvad jeg har fundet. Dengang at jeg fandt Gud i Bibelen, så fik mit liv sandelig frihed. Det var først der, jeg oplevede sand frihed. Det var der, jeg oplevede sand glæde. Og jeg vil ikke bytte en dag af det liv, jeg havde før, for det, jeg har nu. Gud, han er en god Gud. Og det er det, vi skal se på videre her. Så hvilken regeringsform valgte mennesket? Mennesket valgte altså at komme på satans side i kampen. Pludselig så går vi altså fra, at mennesket er på Guds side i kampen, er skabt i den perfekte verden. Men vi har set, at satan sætter sin egen regeringsform op, og mennesket har nu valgt satans side i kampen. Og det er derfor, vi læser sådan nogle udtalelser i Bibelen, der kan være lidt, lidt underlige for os at forstå, hvor der i Romerne 8:7 står, at vi er i fjendskab med Gud. Eller som i Efeserne 2:3, at vi var af naturvredens børn. Bibelen beskriver faktisk, at når vi bliver født i den her verden, så bliver vi født nu under Satans regeringsform i fjendskab med Gud. Der hvor vi før var i harmoni med Gud fra Skabelsens side af, der er menneskeslægten nu kommet i harmoni med Satan. Og i fjendskab med Gud i stedet for. Og vi er naturvredens børn. Vores natur er blevet forandret. Vi har en egoistisk natur. Og det skal der ikke mange illustrationer til for at forklare. Det er ikke rigtigt, vi ser der omkring i verden i dag, at mennesket har en egoistisk natur. Er det ikke søde? Ja. Jeg har sådan nogle stykker i familien. Jeg har jo ikke selv børn. Men der er sådan nogle gavegutter og børn i min familie. Og på den ene side, så kan de jo se utrolig uskyldige ud og lege hyggeligt, som de gør der. Jeg synes, det er et hyggeligt stemningsbillede. Og ligesom man sidder der og beundrer de her legende børn, som bare har det så hyggeligt, og de ser så uskyldige ud, så jeg har jeg set en af mine små familiemedlemmer gerne vil have et stykke legetøj, som den anden har, at sidde og sidder og leger med. Og jeg har set ham blive så sur på, så han tog et af sit legetøj, gik over til den anden og knaldede ham i hovedet med, indtil han gav slip på sit legetøj, og så siger, nej min! Ikke sådan? I har alle sammen hørt det der, ikke? Ja, det er mit legetøj. Hvor i alverden har de lært sådan noget fra? Ja, det er ikke fra deres forældre, vel? Hvor, hvor har de lært fra det her med, at det er mig, mig, mig? Jeg skal have, hvad jeg vil have, helt fra barnets ben af. Det er ikke forældrene, de har, de har, lært det her. Og hvad er det, forældrene desperat prøver at gøre i den situation? De prøver at sige, prøv lige at høre, lille Benny. Altså, Erik må gerne lege med din bil. Vi kan godt dele legetøjet, ikke sandt? Nu får han den lige 10 minutter, og så deler vi lige sammen. Ikke? Det er det, som forældre prøver desperat at lære deres børn at dele. At vi kan vise hinanden kærlighed, og vi kan vise hinanden barmhjertighed. Men fra ben, barns ben er vi født i den her verden, på satans side, som egoister. Præcis, hvad var det, at satan han sagde? Helt til at starte med. Han vil op, han vil ophøjes på bekostning af andre. Jeg siger, det er hans natur, vi er kommet under. Så spørgsmålet er, vi kan se, at vi har brug for hjælp her. Fordi vi er, vi er født i den her verden, under satans styreform. Hvad skal vi gøre? at vi så bare efterladt her uden håb? Eller hvad? Og svaret er jo nej. Og det er det, vi skal bruge resten af tiden på at se den fantastiske frelsesplan. Og det er jo derfor, jeg valgte titlen for i dag, at frygt ikke, fordi din fjende er besejret. Satan er en besejret fjende, og der er en vej ud af det her. Guds kærlighed er uendelig langt større, end vi forstår. At selvom at vi har valgt ham fra som menneskehed til at starte med, så har Gud ikke bare sagt, om, så må I sejle jeres egen sø. Nej, Gud han er en Gud, der rækker ud og siger, jeg ønsker at give jer en chance. Jeg ønsker, at I skal have valget for at komme tilbage til mig igen. Uanset hvad vi har gjort. Lad os prøve at se, hvad der foregår mere i beretningen. Fordi nu har vi set mennesket falde i synd. Lad os prøve at se et par vers længere nede, så vi er stadigvæk i 1. Mosebog, kapitel 3. Så lad os prøve at se fra vers 14. Hvad sker der så? Gud kommer ind i haven og taler med Adam og Eva, og med slangen. Prøv at se, hvad Gud siger til slangen. Da sagde Gud til slangen, så her er det Gud, der taler til satan. Fordi du har gjort dette, skal du være forbandet blandt alt kvæg og blandt alle vilde dyr. På din bu skal du krybe, og støv skal du æde alle dine dage. Og læg så mærke til vers 15 her. Jeg sætter fjendskab mellem dig og kvinden, mellem dit afkom og hendes. Hendes afkom skal knuse dit hoved, og du skal bide hendes afkom i halen. Hvem er hende, der taler om her? Det er Eva, ikke sandt? Det er kvinden, det er Eva, han taler om her. Så hendes afkom, hvem er det? Jo, det er ud af menneskeslægten. Det er Adam og Evas børn, det er deres efterkommere. Så ud af menneskeslægten, så skal der altså komme en, som skal knuse satans hoved, slangens hoved. Han skal få lov til at bide det afkom i hælen. Så det vil sige, satan skal få lov til at skade det her afkom. Men, Slangens hoved skal altså knuses til sidst. Hvis du får dit hoved knust, så er det game over. Ikke? Så er det, så det er done deal. Du er færdig. Så her, allerede lige efter, at mennesket er faldet i synd, lige efter, at mennesket har valgt at sige, Gud, vi ønsker at klare os på egen hånd, vi siger nej tak til den fantastiske verden, du har skabt til os, så siger Gud, en dag, Satan, så skal din magt knuses. Det kan godt være, at du har vundet det første slag her, men din magt kommer ikke til at vare for evigt. En dag, vil din magt blive knust. Kan I forestille jer, hvor lykkelige det må have gjort Adam og Eva? De ser her, hvordan de har valgt Gud fra, hvordan at, at verden pludselig er i forfald omkring dem. Og pludselig så hører de, at Guds løfte er, at sådan skal det ikke være for altid. Der kommer til at være en vej ud. Og det er det samme løfte, der er for os i dag, kære venner. At der er en vej ud. Gud har givet os et løfte om, at satans hoved skal knuses. Satans magt skal ikke vare for evigt. Og det er et fantastisk håb. Og noget andet, jeg synes, vi skal lægge mærke til her fra vers 15. Prøv at se, hvad det er, Gud han siger også. Han siger, jeg sætter fjendskab mellem dig, det er altså satan, og kvinden. Så, hvis vi lige holder tungen lige i munden her. Til at starte med, der var mennesker skabt på Guds side. De var skabt i den perfekte verden under Guds regeringsform. Ved syndefaldet, så siger de nej tak til Guds regeringsform og kommer over på satans side. Det vil sige, som vi lige har læst før, der er de kommet i fjendskab med Gud, men i harmoni med Satan. Men hvad er det Gud, han lover dem her allerede? Han siger, at jeg på grund af det, som der kommer til at ske her, på grund af den, den, der kommer ud af kvinden, så vil jeg skabe fjendskab mellem Satan og kvinden. Altså, Gud lover dem her, at der igen kan være fjendskab mellem mennesket og Satan med andre ord lover Gud altså, der bliver en mulighed for at I kan komme tilbage på min side i kampen og have fjendskab med Satan i stedet for. Kan I se det? Det her det er den første messianske profeti. Lige efter Adam og Eva har syndet, så har vi messianske profetier, der siger at Gud siger, jeg vil sætte en stopper for det her en dag. En dag så kommer der en løsning, sådan at I kan komme på min side igen. En dag så er skal satans kraft knuses i den her verden. Halleluja, kan jeg bare sige som kristen, altså. Så, og det er derfor, vi har sådan nogle tekster. Prøv at se en gang her i Romerne 5, -10. Nu forstår vi måske bedre sådan tekster her i Bibelen, hvor der, er, der står, for mens vi endnu var hans fjender, blev vi forligt med Gud ved at hans søn døde. Kan I se, vi er egentlig på satans side i kampen. Vi er egentlig Guds fjender. Men Gud har sendt sin søn, og ved at Jesus dør på korset, så kan vi blive forlit med Gud igen, så vi ikke længere er Guds fjender, men vi kommer over på hans side. At vi bliver, har fjendskab med Satan i stedet for. Gud har skabt en frelsesplan, hvor vi kan komme tilbage til ham, til hans rige. Det her vers, utrolig kendt vers, og et af mine absolut favoritvers i hele Bibelen. Romerne 6:23, der står, for syndens løn er død. Det var det, vi så lidt på sidste gang at fordi at vi har syndet, så er vi fortjent at dø. Og vi har set på i dag, hvorfor? Fordi vi separerer os fra Gud. Men der er en vej udenom. Guds gave er evigt liv i Kristus Jesus, vor Herre. På grund af, hvad Jesus har gjort for os, kan vi gå fra døden og over til livet. Vi behøver ikke længere at dø for vores synd, fordi Jesus er død for mig i stedet for. Og det skal vi prøve at se mere ind i lige om lidt. Så det er ikke fordi, vi har fortjent det. Kan I se det? Det er en nådegave. Det er ikke på grund af vores egne gerninger eller vores egen fortjeneste, men det er på grund af Guds nådegave, han var villig til at give sin søn. Og det er det, det næste vers siger her. Der står her i 1. Peter 118 20 et meget interessant vers. Han siger, I ved jo, at det ikke var forgængelige ting, som sølv eller guld, at I blev løskøbt fra det tomme liv, I havde overtaget fra jeres fædre. Det tomme liv, når han siger det, så taler han om det liv, vi har under satans herredømme her på jorden. Han kalder det et tomt liv, fordi at alt, hvad vi ser her i den her verden, der er godt og glædeligt, er blandet med noget ondt. Han kalder det det tomme liv. Men hvordan er vi løskøbt, vers 19? Men med Kristi dyrebare blod, som er et lam uden pletter lyde. Dertil var han bestemt før verden blev grundlagt, kan I se, det er Jesus Kristus, der dør for os, som gør, at vi kan blive løskøbt fra det liv og komme over til det evige liv. Og der står der til var en bestemt før verden blev grundlagt. Prøv lige at tænke over det. Det vil altså sige, inden mennesket faldt i synd, som vi lige har læst om, der havde Gud allerede tilrettelagt en frelsesplan. Er det ikke fantastisk? Allerede inden mennesket faldt i synd og tog afstand væk fra Gud, der sagde Gud, hvis det her det kommer til at ske, så vil jeg skaffe en redningsplan for dem. Kan I huske sidste gang, hvor vi så på, at hvor mennesker stiller spørgsmålet, hvordan kan der eksistere ondskab, når Gud er almægtig og kærlig? Der så vi netop på, at det er netop fordi Gud er kærlig, at ondskaben kunne blive en mulighed, fordi Gud bliver nødt til at give os en fri vilje. Det var det, vi konkluderede sidst. Og Gud, han vidste det. Han vidste, at nu skaber jeg alt perfekt. Jeg gør alt godt for mennesket her, hvad jeg overhovedet kan. Men de har deres frie vilje til at sige nej tak. Men selv hvis de gør det, så har jeg til en frelsesplan for dem. Jeg har til en frelsesplan, hvor de ikke skal være for tabt for evigt under satans herredømme. Men at jeg har muligheden for at frelse alle dem, der vil. Er det ikke noget, I kærlig Gud? Ja, det er derfor, jeg kalder titlen på, frygte ikke, din fjende er besejret. Vi behøver ikke at frygte, fordi at allerede inden mennesket faldt i synd, der havde Gud en plan til rettelagt for at tage mennesket tilbage igen. Alle dem, der vil. Men kan I se, vi står for et valg. Vi står for et valg, hvilken regeringsform vil vi tilhøre. Tror vi på satans løgne om Gud, eller tror vi på, hvad Gud siger, han står for? Kan I se det? Det er den kamp. Så vi må stille spørgsmålet. Jeg håber, I kan se lidt bedre nu og forstå lidt bedre nu. Det første spørgsmål, som jeg stillede til at starte med, det her spørgsmål, vi skulle adressere om, hvorfor er vi involveret i kampen? Giver det mere mening for jer nu, hvorfor at vi som mennesker er involveret i den her kamp mellem godt og ondt nu? Ja, hvordan at kampen er, er ligesom blevet en del af menneskeheden. Så lad os gå videre til det næste spørgsmål, som vi skulle prøve at adressere. Hvis Gud han vidste, allerede inden verden blev grundlagt, der har han tilrettelagt frelsesplanen. Hvorfor udslettede Gud så ikke bare satan i begyndelsen? Hvorfor var det, at da satan han havde, han havde faldet, da satan havde gjort oprør mod Gud og spredt sin lov mod Gud, hvorfor, hvorfor udslettede Gud ikke bare satan til at starte med så? Vi skal prøve at tænke lidt over det her sammen. Og vi skal prøve at gå tilbage til den lignelse, vi læste sidste gang i Matthæus 13. Så lad os lige prøve at gå tilbage til den lignelse i vores hoveder. Kan I huske, hvad der skete i Matthæus 13? Se, der var en, som såede hvad for noget sæd i sin mark? Han såede god sæd i sin mark, det er nemlig rigtigt. Og i det, at sæden den spiger op, så ser folkene til sin skræk radsel, det, høstfolkene, det engle, de ser, hov, jamen der er ikke længere kun god sæd, der er faktisk også ukrudt, der kommer med op. Og de spørger, hvor kommer ukrudtet fra? Og svaret var, det havde en fjende gjort. Og så stiller de det her spørgsmål, det gode, gode spørgsmål, som vi skal prøve at se på i dag. Prøv at se her. Jesus svarede, det har en fjende gjort. Folkene spørger ham så, vil du have, at vi skal gå ud og luge det væk? Kan I se, det er lidt den tanke, som vi er inde på. Folkene de spørger ham, skal vi ikke bare tage det onde væk med det samme så? Hvorfor er det, at Gud ikke bare, hvorfor udrydde Gud ikke bare Satan til at starte med, med det samme, da der var kommet noget ukrudt frem? Hvad svarer han, vers 29? Han svarede dem nej. Og I lurer ukrudtet væk, kommer I til at rykke veden op sammen med det. Lad blot begge gro side om side ind til hvornår? Høsten. Hvad var høsten en symbol på? Kan I huske det? Det var verdens ende, sagde Jesus. Ved høsttid, ved verdens ende, vil jeg så sige til høstfolkene, tag først ukrudtet fra og binde det i knipper, så det kan brændes, men saml veden i min lade. Han siger her, nej, for lurer I ukrudtet væk, kommer I til at rykke veden op sammen med det. Jeg skal indrømme, at øh, de her fingre, de ruder ikke særlig ofte i jord. Jeg er ikke landmand, men min bedste far var landmand. Jeg arbejder mest ved et øh, skrivebord selv. Men jeg tror, vi ved alle sammen nok omkring spiger og, og jordbrug, til at vi kan forstå det her simple point. Se, når det er, at du så god sæd, og der kommer noget ukrudt op sammen med veden, helt til at starte med, når du har nogle små spæde spiger, er det så let at se forskel, hvad der er hvad? Det er utrolig svært at se forskel, ikke sandt? Det er næsten umuligt at se forskel, hvad der er ukrudt, og hvad der er det rigtige. Og derfor så, så lurer man jo ikke ukrudt i sin køkkenhave lige med det samme, vel? Men efterhånden, som det gruer længere og længere op, og efterhånden, som du har et fuldt hvede med aks og kerne og det hele, og du har en tissel, så er du altså ikke længere i tvivl. Er det ikke rigtigt? Der er altså en eller anden modningsproces, der skal ske, for det er, at det bliver mere og mere åbenlyst, hvad der er ved, og hvad der er ukrudt. Giver det mening så langt? Forestil jer det her, venner. Vi har de to regeringsformer. Satan har anklaget Gud for ikke at være kærlig og for ikke at være retfærdig. Alle englene i himlen, alle de himmelske væsener har lyttet til det her. Og de må have tænkt, hvad er der med det her? Kan, kan Satan have ret i nogle af de ting, han siger her? De kommer og siger, Satan, du bliver nødt til at bevise det her. Forestil jer en situation i det hvide hus. I det hvide hus, der lige pludselig, så kommer der en whistleblower frem, og whistlebloweren fortæller, at den siddende præsident, han har faktisk ikke folkets interesse. Han har faktisk kun interesseret i at ophøje sin egen stilling og sine egne initiativer for sin egen egoistiske fordel. Han har faktisk slet ikke folkets interesse. Og folk rundt omkring i senatet, de vil sige, hold da op, det går nok hårde beskyldninger. Og hvad vil de så sige til ham? Bevis det. Ikke sandt? Bevis det. Og det er derfor, at whistleblower, som vi ser i dag, de kommer ofte med en bunker af lækkede dokumenter for at prøve at bevise deres sager. Ikke sandt? De vil sige, bevis det. Forestil jer så, inden han når at komme med beviserne, at lige pludselig en dag, så er han bare ryddet af vejen. Han er væk, pist forsvundet, og man finder ham død i en skov et eller andet sted. Vil det fikse problemet? Hvad vil det gøre ved troværdigheden omkring præsidenten? Vil det styrke hans position, eller vil det svække hans position? Det vil svække hans position. Hvad vil vi straks begynde at tænke? Vi vil begynde at tænke, hmm, var han inde på noget her? Hvorfor var der brug for, at han pludselig sådan skulle rydde sig af vejen? Var der et eller andet om snakken, siden han ikke længere skulle eksistere? Var der nogen, der var bange for, at han skulle åbenbare noget for os, som vi ikke før vidste? Kan I følge det? Prøv at tænke på, at satan har spredt de her løgne rundt i universet. Englene og de himmelske væsener har hørt det her. Hvad ville der være sket, hvis det er at Gud, han bare havde udryddet satan til at starte med? Havde det fikset problemet? Hvad var det, Guds problem var? Guds problem var, at han blev nødt til at bevise, at han er kærlig og retfærdig. Kan I se det? Det havde slet ikke fikset problemet i hele universet. Det havde ikke udryddet tvivlen i universet om, om Gud var kærlig eller ej. Det havde nærmest helt benzin på bålet, ikke sandt? Kan I se? Det havde på ingen måde fikset. Hvad er det eneste kærlige Gud kan gøre i den situation? Det mest kærlige og det eneste Gud kan gøre for at fikse hele problematikken, det er at sige, Satan, du får lov til at få råderum og plads og tid til at vise, hvad du står for. Og jeg får råderum, plads og tid til at vise, hvad jeg står for. Og når det er, at viden og ukrudtet gror side om side, så efterhånden som det gror længere og længere frem, så er du ikke længere i tvivl. Til at starte med var der tvivl. Men til sidst vil der ikke længere være tvivl, hvem der står for hvad. Kan I følge den tanke, som Jesus kommunikerer i den lignelse her? Det ville have svækket Guds position at have udryddet satan til at stamme. Det ville faktisk have været i modstrid med det, at han er kærlighed. Gud kunne ikke gøre det. Han blev nødt til at give Lucifer eller satan plads. For hvad er Guds metode? Han ønsker, at alle i hele universet skal se, at han faktisk virkelig er kærlig og retfærdig. Det er det eneste, som Gud han er ude på. Okay. Jeg har prøvet at sprede en masse tanker for jer her. Og jeg vil prøve så godt jeg kan at samle det hele nu. For nu skal vi gå til åbenbaringens bog kapitel 12. Der er mange, der har svært ved at forstå åbenbaringens bog kapitel 12. Og vi skal prøve at gøre en stor del af den mere forståelig nu. Okay. Fordi nu har vi fået en masse brækker, en masse puslespilsbrikker, som vi forhåbentlig lige kan lægge sammen. Og så passer det hele ned. Okay. Lad os prøve at se i åbenbaringens bog, kapitel 12 og fra vers 7 af. Prøv at se, hvad der står her. Og der blev krig i himlen. Michael og hans engle gik i krig med dragen, og dragen og dens engle tog kampen op, men kunne ikke stå sig, og de havde ikke længere deres plads i himlen. Den blev den store drage, den gamle slange, som hedder djævlen og satan, og som forfører hele verden, blev styrtet til jorden, og dens engle blev styrtet ned sammen med den. Så vi kommer lige direkte ind i en kamp her. Kan I se? Og der blev krig i himlen. Vækker det minder fra noget, som vi læste om sidste gang? Hvor var det, at Lucifer han gjorde oprør og blev styrtet fra? Kan I huske det? Det var i himlen. Han blev styrtet fra himlen. Det var der, at han gjorde oprør til at starte med. Så Lucifer han startede altså krigen op i himlen. Og det er det, vi får beskrevet her. Michael, det er et, et billede og et symbol for Jesus. Så Jesus og hans engel går altså i krig med dragen. Hvem er dragen? Jo, det står jo i vers 9, at den store drage er den gamle slange, som hedder djævlen og satan. Så vi ser, at til at starte med op i himlen, der har vi den her kamp mellem Gud og satan. Den her kamp mod de to magter, og de har engle på hver sin side, kan I se det? Jesus har engle på sin side, men dragen har altså også engle på sin side. Det er lykke satan at overbevise nogle af englene om de løgne, han har spredt om Gud, og der er kamp her. Det her ord for krig, det er ordet polemos, så vidt jeg husker. Det er der, vi har ordet polemik fra. Det er en verbal krig. Det er altså ikke en krig med, med lasersvær, og, og, og det er ikke Star Wars, det her helt. Men det er altså en verbal krig. En krig omkring ideologier. Omkring to regeringsformer, vi ser her. Så det her, det harmonerer præcis med, hvad vi har set indtil videre. Men der står i vers 8, at de kunne ikke stå sig. Satan og hans engle har ikke længere deres plads i himlen. Og det var det, vi så på sidste gang, at på et tidspunkt bliver Satan smidt ud af himlen. Og vi skal se på, hvornår er det? Hvornår og hvorfor er det, at Satan bliver smidt ud af himlen? Vers 10. Og jeg hørte en røst sige, røst i himlen sige, Nu er frelsen og magten og riget vor Guds, og herredømmet hans salvedes. For vores brødres anklager er styrtet, han, som dag og nat anklagede dem for Gud. Hvem er den her anklager, der er styrtet? Jo, det er Satan. Det er ham, som anklager Gud. Det er det, vi har set på hele, hele vejen igennem. Det er Satan, der anklager Gud. Han bliver styrtet. Hvornår bliver han styrtet? Jo, han bliver styrtet på det tidspunkt, hvor der står, at nu er frelsen og magten og riget igen var Guds. Hvornår skete det? Hvornår var det, at Jesus han et, etablerede frelsesplanen? Hvornår var det, at den blev stadfæstet i historien? Det gjorde den ved korsfæstelsen, ja. Det her, det er, i det, Jesus han dør på korset, der vinder han den sejr over satans herredømme. Han vinder riget og magten tilbage. Der, hvor satan har gjort krav på denne jord som sit territorie, der hvor Satan har gjort krav på, at han har herredømmet over mennesker, der har Jesus i sin død på korset vundet den sejr tilbage, så mennesker nu igen kan komme på Guds side. Kan I se, det harmonerer med det, vi har lært fra tidligere? Ja. Så nu er frelsen og ridder magten igen, hvor Guds menneske kan komme tilbage til Gud. Hvorfor er det, at lige præcis korsfæstelsen, hvorfor er det, at Jesus død på korset, er den her centrale begivenhed i historien, som både øh, som, som sejrer over satan, men som også ligesom beviser og afslutter den her kamp mellem godt og ondt. Lad os prøve at forestille os engang, hvad det er, der sker ved korsfæstelsen. Vi har allerede lært en masse i dag. Og med det baghovedet, så prøv at forestille jer englene, der sidder i himlen. Englene i himlen har set, at Gud i sin nåde har sendt sin egen søn her til jorden. Og at det, at Jesus han er gået her på jorden, så har han levet et retfærdigt liv. Han har aldrig gjort nogen mennesker noget ondt. Han har altid været der for at tjene andre mennesker. De har set, hvordan Jesus har helbredt mennesker. Og ligesom vi læste sidste gang, kan I huske den krumbårede kvinde, som Satan havde holdt bundet i 18 år. Der kommer Jesus og helbreder den her kvinde og giver hende nyt liv. Englene har fulgt med i, hvordan Jesus har været til velsignelse for mennesker. Hele vejen igennem. Men pludselig ser de, at det hele spidser til, og at Satan opildner folkeskaren til at gå imod Jesus og være ham korsfæstet. De følger med i, hvordan at Satan og de onde engle prøver at opildne menneskeskaren til, at selvom Pilatus kommer ud og siger, at jeg finder ikke nogen fejl hos ham, jeg finder ham ikke skyldig i noget som helst. Hvad råber de tilbage? Korsfest ham, korsfester ham. Jeg ved ikke, hvad jeg skal dømme ham for. Korsfest ham. Englene sidder med gru der, kan jeg forestille mig. Prøv at forestille jer, I var en engel og så ned på det. Og I sidder og tænker, nej, Satan, du slår ham ikke ihjel, gør du? Og, og, og englene, de følger med der i mit hvordan at, at Jesus bliver pisket og får tornekronen på, og at, og at han må prøve at forsøge at bære sit kors op, og, og hvordan at han kollapser under det, og hvordan at Jesus han bliver navlet fast til korset og må hænge der. Og englene, de sidder og ser på det der fuldstændig horrible, at Gud har givet sin egen søn. Og ensynligt vil Satan slå ham ihjel. Kan I se, hvad der foregår på korset? I det, at Jesus dør på korset, så afslører Satan for hele universet, hvem han virkelig er. Han viser for hele universet, at han er en morder. At han er en løgner fra begyndelsen. At der, hvor han har anklaget Gud for ikke at være kærlig og retfærdig, der viser han sig selv som den store egoist, der er villig til at slå Guds egen søn ihjel for at opnå en højere position og ære selv for sin egen selvopholdelses skyld, er han villig til at slå Guds uskyldige søn ihjel. Satan har vist sig som den største morder og forræder. Samtidig så har Gud vist sin uendelige kærlighed. Fordi i det, at Jesus dør på korset, der ser alle englene lige så vel, at Gud var villig til at sende sin eneste søn, det dyrebareste han havde, til denne jord. Og Jesus var villig til at give sit eget liv for blot at dø for mennesket, for at give dem mulighed for at komme tilbage til Gud? Behøvede han det? Har vi fortjent det? Nej, vi har valgt satans side i kampen. Men Gud i sin nåde ønskede at give sit eget liv, for at vi kunne have muligheden for at vælge ham tilbage. Er det ikke den ypperste kærlighed? Den ypperste kærlighed er, som Jesus siger, ingen større kærlighed end den, der er villig til at sætte sit liv til for andre. Jesus gav alt, han gav sit liv. Kan I se, hvorfor at korset er den centrale begivenhed i hele kristendommens historie? For på korset, der ser vi netop, at Satan er en løgner omkring Guds karakter. Vi ser, at Gud virkelig er kærlig og retfærdig. At han er retfærdig, fordi at syndens løn var død. Så Satan vil påstå, du og jeg, vi skal dø. Men Gud siger, at det er rigtigt, syndens løn er død. Men Jesus er død i dit sted fordi din synd blev lagt på ham, og han døde. Så syndens løn er død. Kan Gud være retfærdig så? Ja, han kan. Er det Guds kærlighed, at han viser, at han var villig til at tage den straf, jeg fortjente? Ja, det er Guds kærlighed. Jesus hængende på korset beviser for hele universet, at Gud er kærlig og retfærdig, og at Satan har vist sig som en løgner imod Guds karakter. Kan I se det? Det er derfor, at korset er den centrale begivenhed, der løser hele problematikken i universet. Der løser problematikken i kampen mellem godt og ondt. Derfor bliver Satan smidt ud af himlen. Det er derfor, fordi at alle englene og de himmelske væsener har nu set, hvem Satan står for og hvad Gud står for. Der er ikke længere et tvivl hos nogen af dem, og derfor bliver Satan smidt ud af himlen. Jeg forestiller mig, at han får et ordentligt los der. Ud af himlen, væk med dig. Vi gider ikke høre mere på dig. Vi vil ikke høre mere på dine løgne. Ud. Vi har set, hvem du er, og vi har set Guds uendelige kærlighed. Vi ønsker at være på Guds side. Men vi står stadigvæk over for et valg i dag. For spørgsmålet var også, hvorfor er kampen så ikke afsluttet endnu? De himmelske væsener har afgjort deres sag. Men du og jeg må stadigvæk træffe et valg til den ene eller den anden side i dag. Og ved Guds nåde kan vi det. Prøv lad os læse det næste vers, vers 11 i åbenbaringen 12. Her står der om menneskerne. Der står at menneskerne, de har besejret ham, det er satan. Det burde jeg lige have skrevet ind her. Konteksten fra det, som vi lige har læst, det er, at mennesker her på jorden har besejret satan ved hvordan? Ved lammets blod og ved vidnesbyrdets ord. De havde ikke livet forkert til at gå i døden. Her er der altså en gruppe mennesker, som rent faktisk på grund af, at Jesus er død på korset, er kommet fra døden over til livet, er kommet fra satans side over på Guds side i kampen. De har altså sejret over satan ved lammets blod, på grund af, hvad Jesus har gjort. Der kan de sejre over satans magt. Det er derfor, jeg kalder det foredraget i dag, frygt ikke, fordi din fjende er besejret. På grund af, at Jesus har sejret over satan på korset, så giver han os den sejr. Vi kan sejre over satan på grund af, hvad Jesus har gjort for os. Han tilbyder os den sejr, at vi kan komme på hans side i kampen og få det evige liv, som vi startede med, i perfekt glæde, lykke og fred. Er det ikke fantastisk? Og ved deres vidnesbyrdsord, det betyder deres, deres, deres forhold og forbindelse med Jesus. De har et vidnesbyrd i deres liv, hvor de vandrer med den Gud, som elsker dem. Jeg kunne tænke mig bare lige at dele en kort beretning med jer om Job. Kan I tage lige, øh, jeg har 10 minutter tilbage efter tiden. Er det okay? Ja? Okay. Jeg kunne tænke mig at dele en kort beretning med jer, fordi I mærke til her, at Satan blev kaldt for vores brødres anklager. Brødrene, det er os. Så ikke nok med, at Satan anklager Gud, Satan anklager også os. Og jeg kunne prøve at tænke mig at give jer et eksempel, fordi det her det er stor relevans for, hvorfor at vi er en del af kampen, og hvorfor den ikke er afsluttet endnu. I Job's bog, der har vi en meget interessant historie. I Job's bog, kapitel 1. I Job's bog, kapitel 1, der har vi en situation, hvor det er, at Satan han stadigvæk har adgang inden til de himmelske væsener. Så I Job's bog er i det gamle testamente, det er inden Jesus dør på korset. Så der havde Satan stadigvæk adgang til himmelske væsener. For det er jo først efter korset, at Satan er blevet smidt ud og ikke længere har adgang til dem. Så inden da har Satan faktisk adgang til de væsener. Og her der ser vi et rødsmøde, hvor det er, at Satan faktisk kommer og er en del af. Det er lidt interessant. Så vi får altså et blik her behind the scenes om, hvad der foregår. Prøv at se her. Der står, En dag kom Guds sønderne og trådte frem for Herren. Blandt dem var også Satan. Herren spurgte Satan, hvor kommer du fra? Satan svarede, jeg har gennemvandret jorden på kryds og tværs. Herren spurgte ham, Lad du mærke til min tjener Job? Hans lige findes ikke på hele jorden. Han er en retsindig, retsskaffen og Guds mand, der holder sig fra det, der er ondt. Kan I se den samtale her? Jo, Satan han møder altså op til det her møde, og Gud spørger ham, Nå Satan, hvor kommer du fra? Og det er lidt som om, at Satan han bare siger, Jo, du ved, den her planet, der hedder jorden, du ved, ikke? Der kommer jeg fra. Du ved, de her mennesker, som har valgt dig fra Gud, den her jord, som det er, jeg har herredømme over, de her mennesker, som, som, har valgt at være på min side i kampen, det er her, jeg kommer fra. Jeg forestiller mig, at Satan han, han præsenterer sig sådan lidt stolt der, ikke? Også sådan ligesom at skal prøve at træde i spinaten her. Men hvad er det, Gud han gør? Gud han spørger Satan, lag du mærke til min tjener Job? Han er ret sindig, han er skaffen, han er Guds frygt, han holder sig for det, der er ondt. Hvad er det, Gud gør her? Gud han peger og siger, har du set Job? Her er faktisk en mand, som har valgt min side. Det kan godt være, at de her mennesker, satan, det kan godt være, at de her mennesker for et stort hele under dit herredømme, men her er der en, som har valgt og være på min side i kampen. Han er retskaffen. Han følger ikke din onde vej. Læg mærke til så, hvad Satan svarer, og det her det er fuldstændig utroligt. Satan svarede, det er vel ikke uden grund, at Job er Guds frygtig. Har du ikke sikret ham og hans familie og hele hans ejendom på enhver måde? Du har velsignet hans arbejde, så hans jorde breder sig ud over landet. Men ikke din hånd ud og rør alt, ved alt det, han ejer, så skal han nok forbande dig op i dit åbne ansigt. Vi skal ikke læse mere af historien. Men hvad er det, Satan han egentlig argumenterer med? Han siger, det er vel ikke uden grund, at Job er Guds frygtig. Hvad er det egentlig, som Satan han siger? Satan han siger, ja, ja Gud. Det kan godt være, at det ser ud, som om han har valgt din side. Men han gør det kun, fordi det kan svare sig for ham. Du skal ikke tro Gud, at han gør det ud af kærlighed til dig. At det er kun fordi, at du beskytter ham. Du har sikret ham og hans ejendom og hele hans familie på en hver måde, og du vil sige ham. Det er en god byttehandel for Job. Det kan svare sig for ham, at han tjener dig. Du skal ikke tro, det det bare er et oprigtigt kærlighed til dig. Det svarer lidt til, nu er min kone her heldigvis i dag. Det svarer lidt til, at jeg skulle sige til jer, min kone hun elsker mig. Og det kan jeg sige, det tror jeg virkelig, hun gør altså. Og så der var en af jer, der sagde, ja, det tror du, din kone, hun er, hun er altså kun sammen med dig, fordi du tjener gode penge, så hun får lov til at købe alle de sko, hun kunne tænke sig. Det er kun derfor, hun er sammen med dig. Jeg ved jo så, det ikke passer, fordi hjemme også dig er det hende, der tjener pengene, men anyways. Kan I følge den argument? Pointen er, hvad er det, satan han anklager og argumenterer med? Det er der, hvor det går allermest ondt for Gud, fordi hvad er det, Gud er interesseret i? Han er interesseret i den kærlighedsrelation. Han er interesseret i, at han elsker mennesker, og at mennesker skal elske ham tilbage for, hvem han er. Og Satan angriber lige præcis der, i den store kamp mellem godt og ondt, og siger, Gud, du skal ikke tro, at de elsker dig for den, du er, men det kan svare sig for dem. Det er kun fordi, du giver dem gode sager. Kan I ser, Satan angriber. Det er derfor, han bliver kaldt der, brødrenes anklager. Han anklager også over for Gud og siger, at de der folk, de er på min side i kampen. De elsker dig ikke for den, du er. Det er kun fordi, det kan svare sig for dem, fordi du velsigner dem. Kan I se, Satan han siger også indirekte, når vi får velsignelser og gode sager her på den her jord, så er det altså for Gud, det er ikke for Satan, det kommer. <laughs> vi ved senere hen i historien med Job, hvor der er Satan får lov til at drille Job lidt, så ser vi, hvad der er konsekvensen. Han smadrer Jobs liv fuldstændig. Gud han ønsker at velsigne. Kan I se argumentet om kærlighed her? Jeg skal prøve at gøre det klart, hvor det er, at vi står hen i det her billede. Lad os gå tilbage til åbenbaringens bog, kapitel 12. Vi læste vers 11 før. Vers 12, så fryd jer da himle og isom har bolig i dem, men ved over jorden og havet, for djævlen er kommet ned til jer med stort raseri, fordi han ved, at hans tid er kort. Da dragen så styrtet til jorden, forfulgte den kvinde, der havde født drengen. Så her der ser vi den her situation, hvor det er, at satan er nu endelig blevet styrtet ud af himlen, så derfor så står der, så fryd jer da himle og isom har bolig i dem. De skal ikke længere høre på satans løgne, de kan fryde sig, men... Ved over jorden og havet, for djævlen er kommet ned med stort raseri. Han ved, at hans tid er kort. Amen. Djævlens tid er kort. Han er her kun en kort tid. Han ved, at han er en besejret fjende med andre over. Han har kun en kort tid, men hvad er det, han prøver på? Han prøver på at få så mange over på sin side, som overhovedet muligt i denne tid. Kan I se, hvad det er, Satan prøver på i modsætning til, hvad Gud han prøver på? Gud har bevist for mennesker, ved Jesu død på korset, hvem han er og hvad han står for. Men Satan prøver konstant at bedrage mennesker til at få et falsk billede af, hvem Gud er, så de kommer på hans side. Og derfor så ser vi, at dragen, da den så styrtes i jorden, så forfølger den kvinden. Hvem er kvinden? Jo, i Bibels profeti har vi set, at en kvinde er et symbol på en menighed på Guds folk. Så Satan går direkte mod Guds folk og angriber dem og siger, jeg ønsker at ødelægge deres billede af, hvem Gud er, at de ikke følger ham, at de kommer på min side. Og lad os læse afslutningen af kapitel 12, der står i vers 17. Og dragen rasede mod kvinden. Satan er virkelig vred. Han raser mod kvinden og går hen og fører krig mod hendes øvrige børn. Og hvad er det for nogen? Det er dem, som holder fast ved Guds bud og ved Jesu vidnesbyrd dem, som holder fast ved Guds bud og ved Jesu vidnesbyrd. Satan går løs på Guds folk, men der er altså nogen, der vil stå ligesom Job. Ligesom Job. Der foregår den usynlige kamp over dig og mig hver eneste dag. Satan, der anklager hver eneste af os i dag over for Gud og siger, de her mennesker, du kan godt se alle de forkerte ting, de gør. Du kan godt se deres fejlslagende liv, de er på min side. Du kan godt se, kære Gud, de, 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 de elsker faktisk ikke dig. De følger kun dig, fordi du velsigner dem. Men Gud vil til sidst have et folk, som står på hans side, som har sagt, vi tror ikke på Satans løgne. Vi har set, hvad Gud har gjort for os i Jesus Kristus. At han var villig til at give sit liv for os. At Gud har vundet os med sin kærlighed. At vi ønsker at elske ham tilbage. Og vi siger, Satan, gå væk med dine løgne omkring det her. Vi stoler på, hvad Gud han har fortalt os. Gud vil have et folk, som holder hans bud, står på fundamentet, på Guds bud, og ved forbindelse med Jesus Kristus, giver det mening. Gud vil have folk, der står fast, ligesom Job gør. Så hvorfor er kampen ikke afsluttet endnu? Fordi at alle mennesker ikke har truffet et valg endnu. Du og jeg mangler at træffe et valg. Hvilken side vil vi være på? Den her kamp foregår hver dag over os alle sammen. Og jeg ønsker at præsentere det valg over for dig, som Bibelen præsenterer. Vi bliver nødt til at vælge. Ingen af os kan være inaktiv i den her kamp. For hvis vi er inaktive, så har vi valgt side, fordi vi er på satans side i kampen, når vi fødes i den her verden. Vi må vælge at sige, Gud, jeg ønsker at tilhøre dig. Din kærlighed har vundet mig. Jeg ønsker at være blandt de frelste, som tilhører dig. Kan I se? Vi bliver nødt til at træffe det valg. Vi bliver nødt til at se på, hvad Jesus har gjort for os, og tage imod det, hver en personligt. Vi må vælge side. Jeg vil slutte med den her smukke sammenligning. Det her det er teksten, som vi læste sidste gang, om hvordan Satan ønskede selvophøjelse. Satan han sagde, jeg vil stige op til himlen. Højt over Guds jeg rejser jeg min trone. Jeg tager sæde på bjerget, hvor guderne samles. I det yderste når jeg stiger op over skybankerne og kommer lige med den højeste. Det her det kalder vi satans vej til selvophøjelse. Han ønsker sig selv op, op, op på bekostning af andre, og som vi har set i dag endda på bekostning af, at han slog Guds søn ihjel. Det er satans side i kampen. Ham kan vi vælge som herre, eller vi kan vælge Jesus. Hvad var det for et sind, Jesus havde? på at se her engang, i Filipperne kapitel 2 og fra vers 5. Der står her, I skal have det samme sind over for hinanden, som var i Kristus Jesus. Og hvordan var han så? Han, som havde Guds skikkelse, regnede det ikke for et rov at være lige med Gud, men gav afkald på det, tog en tjeners skikkelse på og blev menneskerlig. Og da han var trådt frem som et menneske, ydmygede han sig og blev lydet ind til døden. Ja, døden på et kors. Hvad siger det her vers egentlig? De siger, at Jesus Kristus, som var i himlene, som hver eneste dag var vant til at få englenes pris og tilbedelse i himlen, skaberen af det hele, han gav afkald på det og kom herned og blev fanget i en menneskekrop. Prøv at tænke på Gud i himlen, der bliver, lader sig fange af en menneskekrop. Og ikke nok med det, han kom ned på den her jord. Og Jesus han sagde, da han gik på den her jord, at menneskesønnen er ikke kommet for at lade sig tjene, men for selv at tjene. Jesus kom herned for at tjene de mennesker, der havde valgt ham fra. De mennesker, som var fanget under satans herredømme, kom Jesus her for at, for at frelse og for at tjene. Og ikke nok med det, da han var trådt frem som et menneske, så ydmygede han sig endnu mere og blev lydig ind til døden. Forestil jer livets kilde. Ham, der er til vores eksistens, valgte at underlægge sig i dødens magt. Så langt ned ydmygede Jesus sig, for blot at give dig muligheden for at blive frelst. Hvilken herre vil du helst have? For mig er det et simpelt valg. En, der vil træde på andre for sin egen selvopholdelse, eller en, der er villig til at give alt for at få dig med. Hvem ønsker du som herre i dit liv? Og det er dybest set det, der er spørgsmålet for os i aften. Det er dybest set det, der er spørgsmålet for os. Jeg vil slutte af med det her vers. Åbenbaringen 21. Og jeg så en ny himmel og en ny jord. Og jeg hørte en høj røst fra tronen sige, nu er Guds bolig hos menneskene. Han vil bo hos dem, og de skal være hans folk, og Gud selv vil være hos dem. Han vil tørre hver tårer i deres øjne, og døden skal ikke være mere. Ej, heller sov, ej, heller skrig, ej, heller pine skal være mere til det, der var før forsvundet. Er det ikke nogle fantastiske ord? Se, her der ser vi det, som, som vi på teologisprog hedder, fra eden til eden perspektiv. Vi ser, at den eden, som Gud skabte, den perfekte verden, Gud skabte til at starte med, den har han tænkt sig at genoprette. Han har tænkt sig at udrydde synden af den her verden, og igen får vi en verden uden nød, død, tårer og elendighed. En verden, hvor, at ligesom Gud til at starte med, levede sammen med mennesket. Sådan ser vi igen, at Guds bolig skal nu være hos menneskene. Han vil være hos dem. Vi ser Eden genoprettet, et paradis, som Gud ønsker at tilbyde os. Og prøv at se, der står, nu er Guds bolig hos menneskene. Den her jord bliver centrum af universet, er det ikke stort? Gud han har tænkt os at ophøje os så på en utrolig måde, at han vil tage bolig sammen med os her, på en ny genskabt jord, der er perfekt. I en verden i al evighed med lykke, glæde, fred, sjov. Og ingen at han vil være udryttet for alt tid, for han er en besejret fjende. Venner, vi står med et valg i dag. Hvilken side vil vi være på i kampen? Og Gud, han giver dig og mig opgaven i dag til at sige, hvis du vælger min side i kampen, så er du min repræsentant til verden om at sige, at du tror på, hvem jeg er, og ikke hans løgne. Vi kan være Gud repræsentanter i verden, i det vi går ud til andre mennesker og siger, og fortæller det sande billede af, hvem Gud er, i stedet for at modbevise satans løgne om Gud. Vi kan være en job, en person, som Gud peger på og siger, har du set, der er faktisk en mand, som har valgt min side i ja. kampen. Ønsker du at være blandt dem? Det håber jeg. Jeg håber, vi kan mødes i det paradis en dag. Jeg har truffet min beslutning og gør det hver dag, og jeg tror, vi må træffe den hver dag. Jeg siger, Gud, jeg ønsker at være på din side i kampen. Din kærlighed har vundet mig. Jeg ønsker at tjene dig. Jeg håber, det er jeres beslutning i dag, at du træffer den beslutning, og ikke bare lader dig være anonym, for ingen kan være anonym i den her kamp. Vi er alle sammen involveret. Du må træffe dit valg i dag. Lad os bede sammen. Kære far i himlen, vi takker dig, fordi vi ser, at Satan er en besejret fjende. At Jesus har vundet sejren på korset. At Jesus har købt os fri. Han har betalt den pris, som vi har fortjent, for syndens løn var død. Men kære Gud, Jesus er død i mit sted, og at han tilbyder os evigt liv. Kære far, tak fordi, at Jesus er død for alle. Men vi må tage imod hver især. Jeg beder om, kære far, at du må besejle de beslutninger, som er blevet truffet her i dag at vi må vælge at stole fuldt og fast på dig. At vi må se din kærlighed til os, og vi må blive vundet af din kærlighed. At vi kan være dine vidner om, hvem du i virkeligheden er. Kære far, tak fordi du har åbenbaret det igennem Jesus her på jorden. Tak fordi vi kan se og stole på, at du virkelig er kærlig. At vi kan stole på, at du vil give os en fremtid med håb. En fremtid, som er i evig lykke og glæde. Det ser vi sådan frem til, kære Gud. Vi takker dig for din gave til os i Jesus. I Jesu navn. Amen.